Jamen det vi er ude for at prøve i dag, det er at se, om vi kan måle kvaliteten og modenheden af vindruer optisk. Så vi skal prøve at bruge et kamera, det der hedder et hyperspektralt kamera, til at gøre det. Så et hyperspektralt kamera, det er i modsætning til et almindeligt kamera, så er det et kamera, der kan optage billeder i mange forskellige bølgelængder, det vil sige mange farver. Hvor et almindeligt optisk rød, grøn, blå billede, der har vi 3 farvekanaler. Så har vi på det kamera, vi skal bruge herude, der har vi måske næsten 100 farvekanaler. Og det betyder, at vi kan få meget mere information om det, vi tager billede af. Og den information udnytter vi så i det her tilfælde til at forsøge at måle sukkerindholdet og syreindholdet af druer alene ved et billede af druen. Og det er så de parametre, der styrer kvaliteten af druer. Vi har et samarbejde Syddansk Universitet med firmaet Newtek, som er rigtig gode til den her specielle kamerateknologi, og så firmaet Capra i Aarhus, som er rigtig gode til at udvikle en mobil robotplatform, som er velegnet til at køre på det her relativt kuperede terræn. Og det vi så skal nu, det er, at vi skal stadigvæk plukke de her druer, og vi skal også have dem indenfor i det vores mobile laboratorium, som står herovre, og faktisk manuelt måle, hvor meget sukkerindhold blandt andet, og også syreindhold i druen. Og så ideen, kan man sige, at sammenholde de målresultater, fordi det ved man, det er en rigtig god indikator, men også sådan lidt mere besværligt, fordi man skal have fat i hver eneste drue og måle, eller en klase. Kunne man bare køre rundt med en robot og tage billeder, og så ud fra bare kigge på en klase og sige, at den skal lige have 2 dage mere, så er det høst, så er vi jo kommet rigtig langt. Vi skal have alt det her information samlet, og så skal vi tilbage og så på vores computer med forskellige algoritmer. For eksempel vi kan bygge en model, som kan analysere de her spektre, og så ligesom sige, at når den har en høj værdi i den ene eller den anden farve, og den har en lav i det andet sted, så finder den ligesom korrelationen imellem mønstret af spektrum, eller formen af spektrum, og den kemiske måling, vi har. Så det er derfor, vi skal jo egentlig lave rigtig mange målinger hernede. Vi skal have størrelsesordenen 500 forskellige vindruer, vi skal have lavet målinger på, for ligesom at have nok statistisk information til at kunne bygge en model, der er sikker nok. Planen er selvfølgelig på lang sigt at slippe for at lave alle de her manuelle målinger her, og så alene kunne stole på sit kamera, der kører rundt. Men lige nu, kan man sige, der er det et lille barn, der lige er startet i skole og skal til at lære en masse. Og vi skal til at lære kameraet og den her computermodel, hvornår en drue ser moden ud. Vi har jo ikke gjort det super nemt, at vi skal måle nu, når solen den går ned. Det er for øvrigt utroligt smukt lige nu. Men det skal vi, fordi at da det er billeder, vi skal tage af de her druer, så vil, sollyset vil også påvirke de billeder, vi tager. Lige nu, hvis vi tager billeder, så vil alle de druer, vi tager billeder af, de vil faktisk få sådan lidt rødligt skær, fordi at solen er ved at gå ned i horisonten. Så ved vi godt, at det hele bliver sådan lidt rødligt. Og det vil vores computermodel faktisk fejlagtigt kunne tolke som om, at druerne har en anden farve, end de har ved, højlysdag. Så det vi gør, det er, at vi kører rundt med nogle ekstra lamper på den her robot, som lyser svarende til almindelig solskinslys på en dansk sommerdag. Teknologien er ikke begrænset til kun at kunne kigge på vindruer. Det kunne være korn på marker, det kunne være andre frugter, det kunne være, altså man kunne også tage den væk fra det her, og så snakke om plastiksortering og sådan nogle ting med den her teknologi. Så det er en teknologi, som har rigtig mange, muligheder og meget stort potentiale.